What up? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal håndtere det her. I nat, altså. Jeg kan ikke ligge imellem Morten og Klaas. Det kan jeg jo ikke. At jeg har lige sat og haft en samtale med Klaas om, at jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal stille op med ham og mig, når han ligger lige ved siden af mig hele tiden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Han sover altså ikke herinde. Jeppe og jeg, vi tænker fuldstændig kun på os selv. Vi skal hanky-panky tonight. Nej, det er sgu ikke, fordi jeg skal ikke være noget mod nogle mennesker. Åh, det er satme stramt, det her. Det er jo ikke, fordi jeg selv har valgt at ligge her. Der var ikke plads andre steder, og det giver også en lille ro i mig at sikre sig, at Morten og Cecilie ikke laver noget, hvis jeg er her. Hvorfor fanden skal Klaas ligge ved os? Det giver absolut ingen mening. Det er totalt akavet. Det, der foregår lige nu, det er, at jeg siger til Klaas, at jeg ikke gider sove med ham, og nu ligger han her alligevel. Og nu er det bare mega akavet for os alle sammen. Få lidt i mig på. Få lidt i mig på, Klaas. Få din mik på, Klaas, eller pisse ud af min seng. Han er stor, han er træls. Jeg gider da ikke til at skændes med ham nu. Jeg vil bare gerne sove. Klaas, han skal tage en diskussion med mig, når jeg gerne vil have den. Han skal ikke bare blive ved med at snige udenom en banesgang, så hvis han ikke gider at snakke med ham, så skal han ikke ligge i seng sammen med mig. Jeg må ikke snakke uden. Jeg slår bare. Jeg tænkte, at være bolde, eller hvad? Ja, jeg har tænkt mig at bolde din ekstra. Jeg slår bare fucking ud, mand. Det kan du da sagtens. Jeg kan da fylde din seng, så du skulle sove på gulvet, mand. Fuck af med dig, Klaas. Pisse ud af min seng. Jeg tager også indtil. Jeg er fucking ligeglad. Jeg tager hele sengen. Jeg skal ikke sove i sengen sammen. Du sidder og sviner mig til det. Fuck ud af det her værelse. Jeg synes, det er vildt, at Morten kan reagere, som han gør. Altså, falde lidt ned. Hvad fanden sker der? Jeg føler, at det er hele min skyld. Det er ikke din skyld.